der skal vi prøve noget anderledes her på kanalen. Det er vigtigt at lave noget nyt, og nu er det jo 2019, så det er alle undskyldninger værdigt for at gå ud og prøve noget nyt. Det er godt, Nino? Lige præcis. I dag skal vi prøve noget specielt. Vi skal prøve at skille noget ad. Noget, som er gået i stykker for nylig i vores hjem. Fordi at i sidste uge, lige efter nytår, da vi alle sammen havde tørmænd og stod og skulle til at lave noget lækker morgenmad, der brækkede vores komfur så og tog alle vores sikringer. Og man kan sige, at komfur siger måske det forkert. Det er faktisk en kogeplade. Det er faktisk en induktionsplade, vi havde. Det rimede fra Whirlpool. Og jeg var sådan lidt skuffet over det. Vi har købt en ny og sat i. Den virker pisse godt. Men jeg synes, vi skulle tage og skille den gamle ad, inden vi smider den ud. Så lad os tage en kigger på den. Det er lige herude. Kom. Det vi skal skille ad i dag, det er ikke en bærbar eller et eller andet weird computer tower. Vi skal simpelthen skille en induktionsplade og se, hvordan den ser ud indeni. Det her det er vores gamle induktionsplade. Jeg fik selvfølgelig en autoriseret elektriker til at skifte den gamle. Det må man jo ikke gøre selv, jo. Jeg har også taget en kop kaffe med, fordi man kan ikke lave noget uden kaffe. Det er min dejlige kontroversielle kop. Motherfucker, skål du. Men hvis vi skal skille ad, skal vi selvfølgelig også have noget lækkert værktøj. En hver respektabel gør det selv, man har selvfølgelig det store Yamaha-kit, som vi kalder det på landet, med tilhørende skruer, fordi at det kan godt, eller torx eller bit, eller hvad fanden du kalder det, fordi der kan godt være rigtig mange skruer i det her lort her, som ikke er skruetrækker worthy, så det er meget godt at have sådan en kit her, jeg kan se, hvis det er. Look has it. I total uorden, fordi Maja hun væltede det på gulvet. Så kan det gå. Tak for det, skat. Hey Google, sæt lys til 100%. Helt i orden. Nå, det var det allerede. Fuck. Så. Nyt lys. New me. Nej, vi skal skille det her i dag. Jeg tænker, det her det er elektronikparken, der ligesom styrer det hele, hvor der sidder to køler. I ligner faktisk bunden af en bærbar. Det kan være, at MSI har været med til at bidrage til det her. Så indeni sidder der en masse kompliceret elektronik, og det er jo selvfølgelig ikke noget, man roder med selv. Så det gør vi jo selvfølgelig her jo. Først og fremmest er der nogle skruer på siderne, man skal have ud for at kunne tage indmaden op. Og det er for at kunne komme ind i den her. Så det skal vi have fat i først, og det er dem, der sidder på siden. Jeg har fået sådan et nyt smart objektiv for Zeiss, så nu kan jeg jo kraftedeme zoome ind på, hvad fanden der skulle være. Nej, jeg har ikke fået det. Jeg har købt det. Kostede små 5.000. Det var fandme dyrt. Men det er også det, der skal til, ikke? Skal jeg have det bedste? I fortjener det bedste. Passer det? It does. Kinda. Skide godt. Det var en. Det var to. Kan den så allerede løftes? Ja, der begynder at ske lidt. Jeg ser, at der sidder nogle clips, der holder den sammen. Men vi skal lige have resten af skruen ned. Man kan sige, at sådan en induktionskogeplade, det virker jo egentlig ved, at der sidder nogle roterende magneter, eller en magnetisk strøm af en eller anden art, som ligesom påvirker metalbundene på de plader, eller på de pander, man nu sætter på. Ja, godt, det er skide godt. Pisse godt. Godt, så vi har fået dem her, vi har fået dem her, så er der nogen herom. Det gør der ikke, der sidder nogle hængsler, så hvis jeg løfter her nu, så burde der jo ske magi. Og må ikke, der også gør det. Hold da kæft. Prøv at se det der. Pladerne ligger bare løst ovenpå. Holy shit. Fuck, man. Fuck, hvor ser det nice ud, egentlig. Nå, men så er det her, det er jo selv indvandet. Åh, gud, man. Væk med det. Så fjerner vi den her store glasplade, fordi den er faktisk bare i vejen. Så. Sådan her ser induktionskomfur simpelthen ud, når man skiller ad. Faktisk lidt som jeg havde forventet. Der går nogle store fede ledninger hen til nogle store plader. De her plader her, de er højst sandsynligt klemt eller limet sammen, så kan ikke blive skilt ad. Der sidder en sensor, en art, måske en temperatursensor, eller også så er det en nu skal jeg være aktiv sensor. Hvis vi åbner, så kan I faktisk se her. Der har vi indmaden. Prøv at se der. Så det er ikke magneter, der sidder og roterer, fordi det vil larme for meget, men det er strøm, der løber rundt i cirkler og simpelthen laver en magnetisk påvirkning af panden. Og så hen i midten sidder der en varmesensor, en fejlsensor eller en der registrerer, om der er en pande på sensor, fordi det findes jo også. Så jeg ved ikke, hvilken det her er, men du kan godt se, når det her det kommer så nemt af, så er det ved at være træt. Det er det virkelig, og der er også en masse, jeg kan sige, der er en masse dannelser af noget gult snask hernede i. Der er sådan nogle dannelser af, jeg ved ikke, om det kan også være, det bare lim, selvfølgelig. Det tror faktisk, det er lim, fordi det ligner til et stegefedt. Men det kan godt være lim, man har, som jeg troede, det der var lim. Men hvor er det? Sådan ser det ud. Det er sådan en kogeplade, der ser ud nedenunder. Rimelig crazy hvid. En med rimelig lavpraske. Det ligner jo et eller andet fra Kina. Det ligner jo ikke som sådan et professionelt stykke hvidevareapparat. Whatever. Så langt, så godt. Så hvis vi skal have kogepladerne ud allerførst, det kan vi selvfølgelig godt gøre. Skide godt. Sådan, jeg fik også sensoren ud på dem. Så er de væk. Skide godt. Skru lige den her i.
hvad der gemmer sig hernede. Og der har vi selvfølgelig også de to sensorer, der sidder i her med sådan noget. Det ligner lidt en blæserkobling til en computer. Og her er der nogle andre kobler også. Jeg ved ikke, hvordan de ser ud, de små her. Vi kan lige prøve at kigge ind i. Det er egentlig mærkeligt sådan noget her. Det ikke brænder, ikke, når det bliver så varmt. Ja, de ser ud på samme måde som de andre. De har bare nogle, der er lidt flere tråde i. Der ved jeg sgu ikke, om det er det samme mængde, men sådan ser de i hvert fald ud. Lad os få den væk også. Herover der har vi jo selvfølgelig selve displayet, der lyser og viser, hvor mange grader der er, og vi kan sætte temperaturen. Det er alt sammen sådan nogle varmefølsomme knapper, fordi de virker jo igennem en glasplade, så man må formode, at de er varme modtagende eller andet. Det kan man faktisk klikke af så nemt her. Så kan man tage ledningerne ud. Og så ved jeg ikke, om man kan komme ind og få alle de klemmer af, og så gå ned i motherboardet hernede. Det tror jeg faktisk godt, man kan. Der er en der, og så den anden sidste, den går langt væk, den kan vi ikke få af. Den ligger igennem der. Vi prøver lige at skrue bagpladen her af. Sådan skrue her. Sådan skrue over. Og hvis der er nogen, der sidder og undrer sig over, hvilken slags plade det er, så er det noget, der hedder en Whirlpool. Egentlig ikke særlig lækker kvalitet. Ej heller skide effektivt. Der sidder jo som sagt kun de fire plader på, vi har pillet af. Og det er ikke altid nok. Den nye, vi har, den skal jeg nok vise jer her om lidt. Der er noget smartere. Jeg burde have haft en skruemaskine til det her. Så kan vi snart løfte den af. Der sidder dog lige en jord tilbage her. Det ved jeg, fordi... Hvis jeg kigger rigtig nøje, så er der et jordsymbol. Den skal vi også lige af. Sådan der. Så er vi klar til at unveil af, hvad fanden der er under den her. Jeg kan også få den her nu, fordi den bliver nemlig løs, da jeg skruede pladen af. Så sådan her ser den ud. Kan vi tage et kig på her bagefter. Basic elektronik. Jeg har ikke så meget forstand på elektronik, det må jeg lige sige. Men det her er jo egentlig bare et display med nogle varme eller trykfølsomme kontakter. En af delene. Godt, så har vi farvekåret her. Skal vi zoome lidt ud, så I er med på det hele her. Lad os se, hvad der gemmer sig under kopperet. Nej, der har vi jo den lille computer. Okay, hvis jeg skal prøve at analysere det her, uden at have en skid forstand på det, ikke? Så vil jeg udenbart sige, at de her to store her, det er blæser. Blæserne, de har et ansvar, at de skal køle de her to køleribber ned, som indeholder styremekanikken og strømkonverteringen til de to sæt plader. Der sidder med et sæt plade her og et sæt plade her. Det her, det er noget indgangsstrømændring, eller også så er det noget, det er en eller anden form for strømændring. Og hvis vi er rigtig smarte nu, så kan vi faktisk finde ud af, hvad der er gået i stykker på den her kogeplade her. Fordi den virker nemlig ikke. Den klikkede sikringerne. Så derfor så kan det godt være, at vi måske kan finde ud af, om der er en af de sikringer, der sidder hernede i, som er gået. I det tilfælde, så kan vi jo faktisk fikse den og så sælge den. Det kunne være rigtig lækkert. Prøv lige til den her. Jeg skal nok lige have en lille sikringstang her, sådan der. Se, det er et sikring det her. Der har åbenbart sat sådan et kopper på, så man ikke kan kigge ind i den. Og det ved jeg ikke, om det er, fordi man ikke selv må pille ved det eller sådan noget pis, at de har gjort det. Det er lidt tavligt. Det kan være en af de her sikringer, der er gået. Jeg kan ikke rigtig se det på ydersiden af dem. Der er en sikring her, og der er en sikring her. Så er der flere sikringer i. Det ser umiddelbart ikke sådan ud, nej. Så skal der komme strøm ind, by the way. Kommer ind i det her kammer her på bagsiden. Direkte igennem til det her område her, som så går ind og konverterer strømmen til de to pladesæt. Så det her, det er en form for strømforsyning er på lortet, så det her, det er noget styring. Det er sådan en induktionskomfur ser ud indenunder, og hvis vi vender den om, jamen, så har vi bunden af pisset. Se her, der er ikke så skide nok. Men nok om det lort, jeg synes, vi skal prøve at pille sådan en blæse ud og se, hvordan fanden den sidder sammen, og hvordan den fungerer. Det ligner sådan en rigtig serverblæser eller hvad, og man overhovedet kan kende, man kan sikkert godt genbruge dem. Jeg kan jo ikke skade noget at pille dem her ud. Hvis der står nok tur på dem her, ikke? Selve blæserens ledninger sidder sammen med sådan nogle små her. Sådan nogle små strips. For ligesom at holde den på plads. Sådan. Og den sidder så i herovre. Jeg kan faktisk se det. Lige, jeg havde håbet lidt på, at det her, ikke? At det ville være en fucking basal computer connector, men det er det sgu ikke. Men I kan se, det er egentlig nogle ret pæne, ret rene blæser. Og de kører også. Altså i forhold til, hvor meget modstand der plejer at være en blæser, så er de eddermame nemme. Altså man må formode, at det er... Det er lidt mere high-core, end computer er. Brushless motor, ja. Model BF B1012M, whatever. Hvis I gerne vil se det, så kan I tjekke det ud. Tager DC 12 volt, det er 0,66 ampere. Så hvis du finder det, og finder de rigtige pinde, jamen, så kan du faktisk godt få livet pisset. Skide lækkert. Men ja, så ser det ud. Og kogeplader. Lige få en
en åbnet her. Og har vi en lukket også. En af de små. Lille motherfucker. Sådan ser en induktionskomfur ud. Ned under. Det kan godt være, at jeres ser anderledes ud. Det kommer jo lidt an på, hvordan det er konstrueret. Jeg vil nu tage alle de her kovertråd pille ud, og så vil jeg kønne at sælge dem, fordi det kan man faktisk få rigtig mange penge for. Sådan noget her lækker blotte kover her. Sådan ser det ud. Induktionskomfur. Voila. Synes egentlig også lige til jer, der er interesseret i at vise jer vores nye. Som er lidt bedre, at det er fra Vidt, det her, det kostede 12.000. Vi fik det til en rigtig god pris, ellers havde vi aldrig købt det, men det er noget mere avanceret end det gamle er. Blandt andet så er alle kogepladerne, de er lige store. Der er fire lige firkantede felter hele vejen rundt. Hver af felterne, de kan bridges sammen til en stor kogeplade, hvis man har lyst til det. Så er der selvfølgelig også timer, og så er der dobbelt boost-funktioner, og så er der IK Saber Mode, som slukker, hvis man ikke bruger det. Så det er det, vi bruger i øjeblikket. Hvis der er nogen af jer, der gerne vil have link til det her komfur, hvis I står og skal ud i et hjem, hvor der ikke er noget, eller I gerne vil bygge nyt køkken, whatever, jeg ved ikke, jeg har gamle seere. Nogle af jer i hvert fald, så vil jeg meget gerne lige skrive en kommentar, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan svare på dem. Ikke også? Men sådan ser det ud nu. Det er selvfølgelig professionelt monteret af en professionel, og det skal sidde sådan her. Og det er ikke mig, der har sat det til. Det er det ikke.